Så er vi i gang. Vi starter her med en kommentar for sportsdirektør, kaptajn El Rode. Hvad siger vi om dagens etape? Jamen altså, nu må vi lige se, om vi kan nå den der gudstjeneste ude på randen af bjerget. Skal vi køre små eller store gear? Små gear. Hvad har cheftræneren at sige? Chief one. Because yesterday we have free rats. Free rats? So today the legs. Very good. But remember, small gear. And then go for the kill. Du kan se. Gamle nisser. Vi satte som forvandler. Selvom vi er inde i store række. Nu skal vi så op ad dagens første stigning. Côte de Solaire. 5 km lang med 6 i snit. Kør, Jonas. Kør, Jonas. Han er gået godt. Jeg er klar igen. Cheftræneren rykker. Jeg er klar igen. Jeg vil ikke køre nogen af sine mange intervaller. Ja. Jeg er færdig. Kør. Kør videre. Videre, jeg er færdig. Snefugter kører små gear. Små gear for snefugter. Så rykker René igen. Intervaltræningen er startet. Det er så fornuftigt. En god start på 160 km i bjerget. Det vælger så at sætte det hele ned bagfra. Det ser ud til at blive en sejr til René Schmidt. Hvad har du at sige til den sejr? En sejr. Det er lige præcis hvad det er. Målstregen. Yes, mand! Jeg vil gerne have lov, tak. Sportsdirektør Christian Andersen. Og god råd og vejledning. Hvad lyder hovedrådet på? Små gear. Små gear. Kill! Hvad siger I, da I hørte det? Jeg vidste, at den var der. Og så kigger jeg mig ikke tilbage med, det gjorde jeg ikke. Det er fremragende kørt. Tak. Fremragende. Jeg er godt tilfreds. Sejr. Jeg får godt at game mig med jer. Tror du det? Ja, jeg får godt lige kill. Jeg fangede bare ikke lige, da Christian Andersen sagde, catch them on the bike. Kill! Så kører jeg igen, jeg kan ikke stoppe, hvis du siger det der. Fuck, nu kører den i. Jeg tror, vi... Jeg er ikke til at være med ham i dag. Han er så suveræn kørende. Kill! Og så kører. Han kører. Kill. Nej, stop! Nej! Kill! Hvad så Andy? Hvordan har benerne det? Beklager. Se hans statur. Hold kæft, mand. Her har vi Lance. Hvad så sprinter? Sprinte. Er du gået kold? Oh, it's very hard for sprinter this. I'm not having my cavities this day, and I only got propane gas, hashish, and a little bit speed. Kill! No! Kill! Det er damer. Rolig. Der har vi Andy. Han er stukket. Den sædvanlige udskilning er sket. De gamle nisser er røget fra. Og der er damer. God røv. Store bryster. Se om hun
Hedenår mod Andy. Fantastisk natur. Smukt, maløst, imponerende. Som malet af en fransk ostemager. Citat John Lett, 1982. Det var som at se en regn maltraksere. Pulverisere modstanderne. Hårdt og brutalt. Og så kører han. Elegant. Det tunge tråd. Ingen vej. Og han langsomt.